Go. Ja. Okay, så her har vi et svinehjerte. Man vil placere det. Det er sprøjtet, hvor man ser. Vi tager den lige om. Ja, Eva, du er ikke professional. det er jo ikke, det er bare vand. Kan jeg ikke? Nej, jeg har sgu da hældt Der er, ikke, der er slet ikke noget. Og tog det herfra. Der er ikke, man kan ikke se noget. Kan jeg ikke fjerne? Man kan ikke se noget. Der er et. Jeg kan ikke se noget. Ja, men jeg kan mærke det. Tag den der, altså bare tør dig af den. Den er ikke større. Vi har et svinehjerte. Det ligner meget et menneskehjerte, som på os vil sidde sådan her. Det her er det venstre hjertehalvdel, og det kan man se, fordi det er hårdt, og hvis man holder det op, præcis, og tykt. Og det her det er rigtig blødt, og det er lidt mindre end venstre hjertehalvdel. Og det er det højre hjertehalvdel. Og man finder ud af det blandt andet ved at holde det op over sig selv på en rigtig led, sådan. Og så kan man godt sådan sige, at det ligger til højre, og det er til venstre i forhold til sin egen synsvinkel. Ja. Hvis vi vender hjertet om, kan vi se kranspulsårene, som forsyner selve hjertet med blod. Og hvis vi lige gør sådan her, så kan vi måske se, ja, at det bliver pumpet op, for der kommer blod igennem her. Kan du se det? Det er det, som der ilter selve hjertet. Ja. Ja, det kan ikke ilte sig selv herinde. Det kan ikke komme igennem her, fordi at der er sådan hinde. Ja. Som det gør, at hjertet selve musklen, altså hjertemusklen ikke kan blive iltet, så det har den selv nogle blod over til at klare. Arterierne, det her er blandt andet en arterie, og det kan man se, at den er stærk og ret tyk, og det er fordi, at lige der er blodtrykket sådan stærkt, så den skal kunne holde til et stort tryk. Og arterierne fører ilten eller blodet ud i kroppen i de små blodårer. Og så er der venerne, den her, der fører blodet ind i højre hjertekammer, når musklerne er blevet iltet. Ja. Det er det omvendte af arterierne. Den kan man kende ved, den er sådan slattenagtig i forhold til arterien, den er sådan stift.